så har vi det dejligt. Jamen, det var da sjovt, man skulle ramle ind i dig på Købmagergade. Vil ønske, jeg havde tid til at snakke, men ved du hvad? Hvad siger du? Hvordan det går? Du ved, hverdagskost, jeg passer jobbet. Og nu du siger det, så er det da også et dejligt vejr. Hyggeligt at mødes, karrieren den stryger afsted. Far på den her smart fyr, du ved. Hvad med dig? Ja, hvad med dig? Hvad sker der egentlig med dig? Det kunne være, at vi skulle mødes op i byen et sted. Min kalender er ikke ligefrem fyldt op med tid. Du kender det, med betaler du en gaffalat, skal jeg nok være den første til at tyre den ned. Men jeg ved ikke, hvad fuck jeg skal sige dig. Tak for sidst, det var sjovt, det var grin, og lad os gøre det igen. Det bør vi for helvede. Kan ikke huske, hvornår jeg sidst sov 8 timer. Så ikke lige nu. Motherfucker, I got shit to do. Jeg har ikke tid til at stoppe og sludre med fucking gud og være mand, og klokken er 100. Sødeste ven, jeg er nødt til at spænde. Det var kun en smule kedelig, men jeg er helt sikker på, at vi kan mødes igen, hvis jeg indtil den tid ligger død i min seng. Jeg har så meget shit, jeg dealer med. Så mange folk, som der giver mig ned. Har ikke tid til fin og brød og piskefløde. Jeg må hellere komme i gang med min virkelighed. Og selvfølgelig fucking DJ Jetpack!